Hej alle sammen. Jeg glæder mig helt vildt til, at den her dør kommer til at gå op og i mange gange den 4. november. Og jeg håber, du kommer, og jeg håber, du træder ind ad døren. Og træder ind i det her nye, fantastiske hotel, som Scandic har lavet, som hedder Scandic Strandpark. Så det glæder jeg mig til. Håber at se dig. Vi glæder os rigtig meget her på hotellet til at være en del af denne vigtige aften for LittleBigHelp og Scandic CPH Strandpark. Og grunden til, at det er vigtigt, det er fordi, at vi samler en stor del af vores funding for året ind. Det vil sige, at uden funding, så er der ingen projekter i Indien. Så derfor er det så vigtigt, at du kommer til den her aften, og at vi får spredt budskabet om LittleBigHelp den aften, og skaber de her gode ringe i vandet, som vi kan mærke hele året, og som vi i den grad mærker på vores projekter i Indien, hvor vi prøver at gøre så meget, som vi kan for indiske familier, børn og kvinder. I Scandic Danmark er vi igen i år nomineret til inklusionsprisen. Vi har over 90 forskellige nationaliteter ansat hos os, og derfor giver det rigtig god mening med det samarbejde, vi har med LittleBigHelp. Vores DNA det er jo, at vi Scandic i samfundet, vi skal sørge for at gøre nogle gode ting for samfundet, og det er det, vi gør i hverdagen, og nu får vi sat tyk streg under, at det er også det, vi gerne vil fremover. På aftenen der vil vores køkkenchef Magnus Rydahl sørge for, at der er lavet en fantastisk menu. Magnus har jeg været så heldig at få fra Sølvrød Kro af, og det er noget af et scoop for Strandpark. Det glæder vi os rigtig, rigtig meget til, at han skal vise, hvad han kan. Det er en rigtig stor glæde for os i Scandic at donere hele den her aften, så vi ved, at pengene går direkte til projekterne i Indien. Jeg glæder mig til at se dig